Du skal ikke komme anstændig på den her måde. Men det skal jeg. Jeg sagde, at jeg ville ringe til dig. Okay, det gjorde du ikke. Så skal du Du vente på ringede Jakob. jo Du ikke. skal vente på, at jeg ringer. ringede Du ikke skal på vente på, helvede. at jeg ringer, Jakob. Du skal ikke komme i mit hjem og intimidere mig. Jeg har ventet hele dagen på det her. Hvem fanden er du for en? Hvordan kan du holde dig selv ud? Vi har faktisk prøvet til at få fat på dig. Men du er åbenbart ikke så nem til at finde. I har jo røven fuld af penge, men de kunne have lejet en hel hær til at finde mig, hvis det var det, I ville. Det tager åbenbart lidt mere end en hel her til at finde dig. Til at finde en eller anden narkoman, som sad ude i Indien og var ved at drikke sig selv ihjel sammen med nogle lurer. Har du holdt min datter væk fra mig i 20 år, fordi jeg knippede ved siden af en gang? Er det... Tror du virkelig, at det er det? Jamen, er det ikke det, du siger? Er det ikke det, du står og Og siger? det er til det mig? derfor. Hva? Er det ikke Fordi det, du står og har siger? knippet ved siden af en Hva? gang i Er det Jakob. ikke- jamen, så- Ikke du er sådan en virkelig lille jamen, menneske, så sig dog, Jakob. hvad det er, du vil. Du Jamen, så hører sig det dog, hvad slet det er, ikke jeg efter, vil. hvad jeg siger til Sig dig. dog! Hvorfor fortalte du mig ikke bare, at du var gravid? Så havde vi fundet ud af et eller andet. Jeg vidste faktisk ikke selv, før jeg kom hjem til Danmark. Så mødte jeg Jørgen. Jakob, jeg skylder dig ikke noget. Skylder mig ikke noget? Hvad snakker vi om? Snakker vi ikke om din datter? Skal hun ikke vide, hvem der er hendes far? Hun har en far. Hun har en rigtig god far. Du er så langt ude, det ved du godt, ikke? Det kommer du aldrig til at indrømme. Du skal bare fortælle hende det. Du skal bare fortælle hende det, for det skylder du hende, og det skylder du mig. Hun er sgu ligeglad. Du er så provokerende, mand. Du er. Jeg synes, det ville være fint, hvis du havde fortalt hende det. Hvis du ikke gør det, så gør jeg det.